sidder lige derinde. Skal jeg tage jakken? Nej tak, du den beholder jeg på. Først skal vi drikke en champagne, en Blanc de Blanc fra Salon. Hvad siger du? Gravet steg. Det er lækkert. Skal vi sige skål og velkommen hjem. Skål. Tak. Skål. Glimrende, hva'? Ja, det er jo ikke noget manuskript i traditionel forstand, kan man sige. Det er altså resultatet, det skriftlige resultat af halvanden års arbejde. Ja. De her 12 sider. Man kan betragte det som en teknisk gennemgang af filmens handling. Mm-hmm. Altså filmens skelet, mener du? Vi har tænkt os at præsentere filmen på en lidt utraditionel måde i aften. Vi har nemlig planlagt en lille overraskelse. Ingen slags overraskelse. Vi har inviteret nogle mennesker, som vi håber kan hjælpe os med at få manuskriptet belyst fra en lidt anderledes vinkel. Nå, jamen, jeg er da åben over for det. Det er jeg da spændt på, men altså, jeg synes lige, jeg vil sige til dig, altså, at for det første har vi investeret en masse penge i det her, og jeg har investeret en masse tillid til jer i det. Og for det andet, så har vi faktisk, eller den bestyrelse, som jo sidder i toppen af den her filmbranche, vi har i det her lille land. Den har faktisk en doktrin, der siger, at for at noget skal være et manuskript, så skal det være på mindst 150 sider.